Velkommen til Absurdistan. I dag skal det handle om de danske politikere. Vi undersøger, hvorfor vi måtte have mistet tilliden til dem. Jeg er god til sove. Og så skal vi naturligvis også have en politikerspecial fra den røde løber. Jeg har set i dag, at du er blevet udelukket fra Facebook. Hvordan er det at blive udelukket fra et større fællesskab? Det er jo fuldstændig uacceptabelt, når Facebook må tage sig lidt sammen. Velkommen til. Velkommen til aftens afsnit af Absurdistan. Vi glæder os utrolig meget til at komme i gang i dag. Fordi Christoffer og jeg, vi har jo tidligere langt ud efter journalister i det her show. Men nu har vi fundet ud af, der findes en faggruppe, som vi danskere er endnu mere utilfredse med. Politikerne. Og det er egentlig absurd, fordi vi har selv valgt dem, men alligevel så hader vi dem. Faktisk så er det en af de faggrupper, vi danskere har allermindst tillid til. I år 2007 havde 70% af danskerne meget eller ret stor tillid til politikerne. I 2012 var det tal faldet til 47%. På 5 år har hver femte dansker altså fuldstændig mistet troen på medlemmerne af Folketinget. Danskerne stoler faktisk mere på brugtvognsforhandlere, og politikerne er i dag den faggruppe, der scorer dårligst på tillidsbarometeret. Ja, altså lige bortset fra deres spindoktorer. Så det er kun spindoktorerne, vi stoler mindre på. Og det giver jo faktisk god mening, for de er jo ansat til at lyve for de politikere, vi ikke engang har tillid til i forvejen. Men hvor skidt står det egentlig til? Det valgte vi at teste i den store politiker-tillidstest. Har du tillid til danske politikere? Nej. Hvis Lene Espersen sagde, hun vil hjælpe dig med at flytte, vil du så være tryg ved, at hun mødte op? Nej. Vil du være tryg ved at afsløre din pinkode til Lars Løkke Rasmussen på dit dankort? Hvis Pia Kærsgaard havde været din kæreste, ja. I stedet for her, vil du så præsentere hende for dine forældre? Vil du være stolt af at præsentere hende for dine forældre? Det er svært. Nej, det vil jeg ikke. Hvis din kæreste arbejder tæt sammen med Johanne Schmidt-Nielsen, vil du så være tryg ved det? Nej. Vil du ture og lade dig falde bagover, hvis det var Simon Emil Ammitzbøl, der skulle gribe dig? Nej, jeg tror, han bliver mast. Er du bange for, at han vil løbe væk, eller er du bange for, at han vil være for slap til at tage imod dig? Uha, måske det er lidt begge dele, egentlig. Hvis du havde børn, vil du så ture og lade dem blive passet af Joachim B. Olsen? Ja. Ja, ham stod han er meget sej, ja. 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 Du har tillid til Joachim B. Olsen. Han er god til børn. Det tror jeg, han er god til børn. Jeg synes, vi har lært 2 ting. Danskerne stoler ikke på politikerne, men de vil gerne lade deres børn blive passet af Joachim B. Olsen. Konklusionen er klar. Det er et sindssygt land, vi lever i. Folk har jo ingen tillid til politikerne. Det er seriøst ved at komme ud på et skråplan. Og jeg kan virkelig godt forstå dem. Specielt også, hvis man kigger på, hvad politikerne kæmper for i deres daglige arbejde. De følgende politiske udsagn er alle 100% korrekt citeret. Desværre. Liberal Alliance. Kun danske flag på bilnummerplader. Radikale Venstre. Forældremyndigheden skal kunne deles mellem 4 personer. Konservative. Burkaer skal forbydes. Radikale Venstre. CPR-nummer skal være kønsneutrale. Dansk Folkeparti. Forbyd paraboler i ghettoområder. SF. Alle skal have råd til et kolonihavehus. Liberal Alliance Ungdom. Alle danskere skal have ret til at bære våben. Wow. Jeg synes faktisk, det er den sidste idé, der er mest skræmmende. Ja. Jeg har ikke lyst til, at folk skal begynde at gå med våben, og slet ikke dem fra Liberal Alliance. Og så er det deres ungdomsparti, der har foreslået det. Prøv at tænke på, hvor dårligt det lover for Danmarks politiske fremtid. Jeg synes faktisk, de politiske statements generelt er kommet så langt ud, jeg kan ikke længere kende forskel på, hvad der er virkelighed og hvad der er satire. Det tror jeg heller ikke, befolkningen kan. Det besluttede vi os for at teste. Derfor så fandt Christoffer og jeg på vores egen politiske statements, og så tog vi på strøget for at finde ud af, om folk vil tro på dem. Hej. Undskyld, må jeg stille dig nogle spørgsmål? Jeg vil gerne læse nogle politiske statements op for dig, og så må du gerne gætte på, hvem der har sagt det af partier. Okay. Der skal være kønsneutralt tøj i alle skoler. Er det A, Radikale Venstres mening? Er det B, Konservatives mening? Eller er det C, ingens mening? Det kunne godt have været Lars Barfod, der har sagt det. Ja, jeg tror også Lars Barfod. Hvis der var ingen, der skulle have sagt det i hvert fald, så var det Lars. Skat skal være frivilligt, ligesom folkekirken. Er det A, Liberal Alliance? Er det B, Enhedslisten? Eller er det C, ingen, der har sagt det? Det er Enhedslisten. B. Stemmealderen skal sættes op til 30 år. Hvem tror du har foreslået det? A, Dansk Folkeparti? B, Liberal Alliance? Eller C, ingen? B, Liberal Alliance.
Vi skal privatisere Finansministeriet. Er det A, Liberal Alliance, er det B, Enhedslisten, eller er det C, ingen? Enhedslisten. Yes. Det tror jeg også. Der skal være lige så mange lærere i et klasseværelse, som der er på en fodboldbane. Hvem har sagt det? Er det A, Dansk Folkeparti, er det B, Liberal Alliance, er det C, Konservative, eller er det D, ingen? Liberal Alliance. Dyresex skal være ulovligt, hvis det foregår med dyr på under 2 kilo. Hvem har foreslået det? Er det A, Dansk Folkeparti, er det B, Socialdemokratiet, eller er det C, ingen? A, Dansk Folkeparti. Du virker meget sikker i den sag. Ja, det er jeg også. Finansministeriet skal privatiseres. Er det A, Liberal Alliance, er det B, Enhedslisten, eller er det C, ingen, der har foreslået det? Det er Joachim B. Olsen fra Liberal Alliance. Og du læser aviskunden, hvad fanden sagde? Det var enstemmigt. Også det, vi frygtede. Folk kan ikke længere kende forskel på virkelighed og satire. Og det er jo egentlig klart nok, hvis man kigger på, hvor travlt politikere de har med at markedsføre sig selv i kulørte tv-programmer, i stedet for at fokusere på for eksempel politik. Og hvis du skal være i tvivl om, hvad vi refererer til, så prøv lige at se med her. Jeg tænker på mad hele tiden. Er der gulerød? Wow. Jeg tror, vi kommer til at smadre perleoldet sønder og sammen. Jeg er ikke tilfreds med smagen på spilsalaten. Jeg er god til sove. Se nu her, er I klar? 1, 2, 3. Ej, nej. Men det er jo et spørgsmål om, at jeg godt kan lide at danse. Er der tid? Kom nu! Ja. Det er også skidt at rode sig ud i en situation, hvor du ikke har remoulade. Og så suger Simon Emil pligtskyldigt fra bongen. Det er jo fuldstændig vildt. Jeg synes, vi kan se nogle flere. Ja. Det er uambitiøst med en portionfri deler. Ved I hvad, hvis det skal være fransk kusine eller et eller andet multietnisk? Det gider jeg ikke. Ulven Peter indtager fortet i en direkte duel mod politiker Peter Skaar. Muskelkraften, den gør nok af, at jeg får det svært. Flytter man lidt på gangene? Ja, det ved jeg ikke, om man gør. Får Joachim B. Olsen lidt blink med en gang imellem? Ja, det kan du tro. Jeg forstår godt, at man som politiker skal i fjernsynet og blive set, men når det er sammen med Frederik Fetterlein og Amalie, altså, så er det jo klart, at vi mister tilliden til dem. Jeg undrer mig også over, hvordan finder man ud af, hvilke politikere, der skal være med i hvilke reality shows? Det er spindokterne. De sidder og aftaler det her indbyrdes, og dem vil vi faktisk gerne have haft med i programmet i aften. Men spindokterne, de har det bedst bag kameraet. Derfor så har vi rekonstrueret hele beslutningsprocessen. Præcis som vores kilder siger, det foregår. Hvad synes I om kontor? Det er rigtig fint. Ja. Nå, lad os komme til sagen. Vi skal fordele politikerne ud på de forskellige reality shows. Ja, jeg kan starte med at sige, at der kommer 12 nye madprogrammer i år, så dem skal vi i hvert fald have fundet nogen til. Du siger mad. Der tænker vi helt klart. Tyre Frank? Er du sindssyg? Hun kan jo ikke styre sig. Det kan vi simpelthen ikke forsvare. Det er måske rigtigt nok. Vi har også tænkt på Margrethe Vestager til dagens mand. Nej. Det er jo langt under hendes standard. Helle Thorning så? Nu snakker vi. Og er I klar til at tænke endnu større? Willy Søvndal. Han er ikke i politik længere. Det er han da. I hvert fald ikke efter næste valg. Du skal huske, TV arbejder altid en sæson frem. Pia Kjærsgaard. Hun er for grim til TV. Måske hun kunne komme på løg. Lige min ord. Marianne Hjelved. Hun kan noget. Der har desværre en dårlig nyhed. Hun er lige såret ind. Jamen det. Det er i hvert fald værd at være op over. Ja, vi har allerede hyret fotografer til begravelsen. Hold da fast. Ja. Hvad har I så tænkt med Joachim B. Olsen? Hans vælger vil gerne se ham ydmyg en fattig. Det var derfor, vi havde tænkt på ham som vært på luksusfælden. Klart. Så ville han jo kunne ydmyg en fattig. Hver uge. Pissegod idé. Det tænkte jeg nok, at vi synes. Skal vi skåle? Ja. Hvad med Søren Pind? Ham har vi glemt. Der er faktisk kun deadline på det her to tilbage. Fuck. Men det er jo et politisk debatprogram. Jeg siger det ikke til ham. Det gør jeg heller ikke. Heller ikke mig. Heller ikke mig. Bare han ikke begynder at synge operette. Altså, jeg er overbevist om, at det er sådan der, det foregår. Alligevel så synes jeg, politikerne de skulle være store nok til selv at sige fra. Kan jeg vide, om vi alle de deltagerne vil gøre det modsatte? Altså, vil de sige ja til at være med i et politisk debatprogram? Eller vil de sige nej og holde sig til det, de er gode til?
Nu ringer vi til Ulven Peter. Det er Peter. Goddag Peter, du taler med Jesper. Jeg ringer fra DR. Må jeg forstyrre dig et øjeblik? Ja, selvfølgelig. Jeg ringer for at høre, om du måske kunne have lyst til at deltage i et nyt politisk debatprogram, som hedder Skud fra Hoften, vi laver her på DR3. Ja, jeg interesserer mig ikke for politik, så det er sgu ikke noget for mig. Linse. Goddag, Linse. Du taler med Jesper Juhl fra DR3. Må jeg forstyrre dig et øjeblik? Ja, ja. Vi er nemlig i gang med at lave et nyt politisk debatprogram, der hedder Svisken på Disken, som jeg vil høre, om du kunne tænke dig at deltage i. Altså politisk? Ja, jeg kan lige fortælle lidt om programmet. Det program, du ville skulle være med i, hvis du kunne være frisk på det, der ville du sidde sammen med Vafante og Tommy Kenter, og så snakke om klimaforandringer og koteletter. Jeg ved ikke, om det var noget... Klimaforandringer og koteletter? Ja. Det er Amalie. Hej Amalie, du taler med Jesper Juhl fra DR. Hvad? Hej. Hej. Jeg ringer til dig for at høre, om du vil være med i et nyt program. Det er et politisk debatprogram, der hedder Frit for leveren. Jeg ved ikke, om det er noget, du kan være interesseret i. Det, jeg kan lige hurtigt sige noget om det. Det er sådan et, det er lidt ligesom det der til middag hos, hvor man sidder fire mennesker. Du vil så skulle sidde sammen med Mikkel Herford og Mikkel Bea og Thyre Frank og snakke om... Ja. Lige præcis i det her program, der snakker vi om ældrebyrden og æbleskiver. Jeg ved ikke, om det er noget, du kunne være interesseret i at være med i? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Jamen, det lyder meget spændende, men politik, det siger mig ikke noget, så det er sgu ikke lige mig. Men tak for tilbuddet. Okay, det er altså virkelig dårligt til politik, kan jeg synes godt sige. Okay. Det er så absolut mit allersvageste punkt. Jeg har selvfølgelig min... Jeg vil godt være med, at jeg gerne vil have ind i Folketinget og sådan noget. Jeg har min mening. Ja. Jeg er vildt dårligt til at diskutere det, altså. Jeg holder mig som regel fra det, så holder jeg mig på det her rigtig god til. Så som at være mig selv. Altså, det er jo et politisk debatprogram, kan man sige. Jamen, det, for det første, så er jeg ikke så god til politik. Nej. Så er det politik. Ja. Jeg tror, det er det, man kalder det. Nej, men altså, jeg er jo reality, altså. Ja. Ja, okay. Så jeg tror ikke, at det vil have en interesse, og så tror jeg ikke rigtig, at jeg kunne være med i samtalerne, altså, når man skal snakke om politik. Nej, okay. Vi må finde på et andet program, så må vi ringe tilbage en anden dag. Ja, det må I i hvert fald, men tak for tilbuddet. Jamen, det var så lidt. Ha' en rigtig god dag. I lige måde. Hej, Mette. Det gider de sgu ikke. Okay, selv reality-deltagerne ved, at de skal holde sig til at gøre det, de er gode til. Det får ikke ligefrem politikerne til at se godt ud, det her. Nej. Skal vi ikke lige spørge en af dem, hvordan han har det med det? Kim Christiansen, politiker for Dansk Folkeparti. Og sanger. Og sanger, ja. Velkommen til. Hvordan kan du bruge din optræden i X-Factor i dit politiske virke? Jeg ved ikke, om man kan bruge det politisk. Det er jo blevet gjort politisk. Det er faktisk bare op som Kim Christiansen, fordi jeg har jo sunget og spillet i mange år, og synes, det kunne være sjovt at være med. Men der må jeg bare kende, når man er politiker og er meget i offentligheden, så kan man ikke skille det ting mere. Er det her Kim Christiansen, der siger, at han har en spaltet personlighed? Nej, jeg tror ikke, jeg har en spaltet personlighed, men en gang imellem kunne jeg godt tænke mig bare at være musikeren. Hvis du havde vundet X-Factor, havde du så forladt politik? Nej. Det havde jeg ikke. Det havde du ikke? Nej, men jeg havde måske kommet ud og spille lidt mere. Har du sparet med Morten Messerschmidt omkring dit sangvalg? Nej, det har jeg ikke, fordi Morten er jo mere til den klassiske musik. Ja. Og det må vi jo sige, Sam Cooke, det er ikke klassisk. Sam Cooke, Bring It Home To Me, han var jo en af founders, som man siger, til soulmusikken. Mm. Og så er han sort. Har du fået kritik fra Pia Kjærsgaard på grund af dit sangvalg? Nej. Findes der nogle reality-programmer, som du ikke vil deltage i? Ja, det gør der helt sikkert. Hvad kunne det for eksempel være? Madlavningsprogram og Fanger på fortet og sådan noget, det er ikke rigtig noget for mig. Pia Kjærsgaard var jo med i Fangerne på fortet. Ja, men... Var du stolt, da du så hende? Jeg synes, du var modig af hende. Ja. Synes du, hun gjorde det godt? Men det, ja, men det gjorde hun. Lige nu husker jeg et billede af Pia Kjærsgaard, der graver penge til sig. Er det Pia Kjærsgaard, der prøver at sige til Danmark, jeg er også grisk? Nej, jeg tror ikke, der har været noget specielt symbolik i det. Er der nogle andre reality-programmer, som du gerne vil være med i? Ja, jeg vil da gerne være med i Voice. Jeg vil gerne være med i noget, hvor jeg kan få lov at synge. Ja. Hvis du skulle være med i Voice, hvilken dommer vil du så helst have? LOC. Hvordan kan det være? Jamen, som gammel musiker sidder man jo og tænker på, hvem kunne være spændende at samarbejde med.
Er det fordi, at og selvom Blachman, han er jo den person, som han nu er, så tror jeg, musikalsk kunne han være vanvittigt spændende at samarbejde med. Okay, så du godt tænke dig at arbejde sammen med Blachman også? Jeg kunne da godt have været spændende at lave noget. Ja. LOC og Blachman, to skaldede hvide mænd. Det er vel ikke nogen overraskelse, at det er dem, du vil have som samarbejdspartner? Nej, det tror jeg ikke. I dag har danskerne ikke særlig stor tillid til politikere. De tredje mindste, vi har tillid til, det er journalister. Det næste mindste, det er politikere. Og dem, vi har allermindst tillid til, det er spindoktorer. Den der manglende tillid til politikere, tror du, det kan stamme fra, at vi ser dem for ofte på tv, hvor de laver mad eller synger og danser? Altså, det er jo svært. Der vil altid være en vis mistillid til politikere, men altså, man kan jo sige, at lige tiden, der er det jo en tid med mange brudte løfter. Og det er jo klart, det er med til at øge mistilliden i befolkningen. I 80'erne, der var politikere jo tit med i quizprogrammer. I dag er de med i reality-shows. Man kan jo sige, at i et quizprogram kan politikere udstille sin viden, og et reality-program kan han udstille, at han ikke er god til at lave mad. Hvad vil du helst være med i? Et quizprogram eller et reality-show? Jamen, jeg er som ligeglad. Altså, hvis jeg synes, det kunne være et interessant program, så jeg tør godt stille op i en quiz. Jeg tror ikke, jeg falder så meget igennem. Kim Christiansen, politiker i Dansk Folkeparti. Hvem er bedst til at styre landet? Helle Thorning eller Thomas Blachman? Det er jo svært valg. Helle Thorning er det i hvert fald ikke. Tusind tak, fordi du kom. Selv tak. Tak til Kim. Ja, tak til Kim. Men Christoffer, jeg er jo ikke den eneste, der taler med politikere. Nej, jeg er jo så heldig, at jeg indimellem støder ind i dem på den røde løber. Jeg har set i dag, at du er blevet udelukket fra Facebook. Hvordan er det at blive udelukket fra et større fællesskab? Det er jo fuldstændig uacceptabelt, at Facebook må til at tage sig lidt sammen. Synes du, Facebook skulle stramme deres udvisningsregler eller slække dem? Jeg synes, de skal være mere opmærksomme. Facebook er jo et medie, hvor alting vælter ind. Men at jeg bliver udelukket i 24 timer, det er helt langt ude. Hvor er det, du er kendt fra? Jeg er udviklingsminister. Ej, hvem er det? Jeg er udviklingsminister. Anders Samuelsen, når du er her i aften, hvem passer så Joachim B. Olsen? Det gør jeg, fordi han kommer også. Nå, okay. Hvem passer så Simon Emil Ammitzbøll? Det tror jeg, Henning gør. Manu Sareen, hvad tænker du om Copenhagen Fur generelt? Jamen, det er jo pels. Høj kvalitet. Er der selv noget, du aldrig vil gøre med dyr? Ja, men det holder jeg for mig selv. Det kan jeg godt forstå. Hej. Inger Støjberg, hvordan er... Nå. Ej, det var pinligt. Jeg mødte Manu Sareen her tidligere, nu du har også. Er det her et radikalt statement? Det er en fantastisk business. Astrid Krag, du har været formand for SF i snart et halvt år nu. Er det ret endelig at have tid til at komme lidt ud? Jeg har været sundhedsminister i halvandet år og ikke formand for SF i 5 måneder nu, men det er rart at komme ud ligegyldigt hvad. Ja, nå, men lidt har du også ret. Dansk Folkeparti stormer frem i meningsmålingerne. Det må være svært at få armen ned. Nu skal man tage alting med et gran salt. Altså, det er kun en enkelt måling, og det er en internetmåling, så nu må vi se, hvordan billedet tegner sig. Men selvfølgelig skal man heller ikke male solen sort. Men har man ikke bare lyst til bare lige at stikke den i vejret og bare sige yes? Jeg ved ikke, hvad det er, du insinuerer, men altså nej, jeg synes sådan set, at man skal tage alting med ro, og det skal man både som studievært og som politiker. Der er allerede mødt rigtig mange politikere op til det her kendisarrangement. Tyder det på, at vi skal indføre grænsekontrol ved den røde løber? Næppe. Der er nok bedre steder at lave grænsekontrol. For eksempel ved den dansk-tyske grænse, hvor der kan være et behov. De konservative er nu oppe på næsten halvdelen af Enhedslistens stemmer, ifølge den seneste meningsmåling. Hvad er jeres hemmelighed? Det har i mange år gået. Enhedslisten klarer det jo rigtig godt. Så bare vi er oppe i halvdelen af det, så er det da okay gået. Du er godt klar over, at det her det ikke er en fodboldkamp, ikke? Jo, det er skytten. Nu har vi kigget demokratiet efter i sømmene, og vi må jo bare konkludere. Folk har ikke tillid til politikerne, og det er fuldstændig forståeligt. Demokratiet er totalt i opløsning. Hvad gør vi? Vi går på barrikaderne. Det er en af de fordele, der er tilbage ved demokratiet. Vi kan demonstrere. Jeg er totalt uenig. Hvorfor? Fordi man opnår aldrig noget ved demonstrationer. Til gengæld kan man være sikker på, at man altid ligner en idiot. Af alt, hvad jeg har lavet, der er det her simpelthen det mest pinlige. Ja, du har nok ret. Men hvad gør vi så? Jeg ved det ikke. Lige nu kan jeg ikke komme i tanke om én dygtig politiker. Christiansborg,
Det er lidt sådan et sted, hvor man finder deltagere til middag hos. Det er faktisk rigtigt nok. Man føler lidt efterhånden, man kunne gøre det bedre selv. Vi kan i hvert fald ikke gøre det dårligere. Vi bliver faktisk nødt til at tage magten. Spørgsmålet er bare, skal vi gøre det ved at lave et parti, eller skal vi gøre det med et diktatur? Vi skal snakke med Mogens Lykketoft. Han er demokratiets øverste overhoved. Folketingets formand. Han må kunne vise os, hvordan vi lægger demokratiet ned. Jeg synes helt klart, at vi skal spørge ham om muligheden for at lave et diktatur og nedlægge demokratiet. Men det vil han jo ikke være på med, at vi kan ikke tage borgen med magt. Nej. Så jeg synes, vi skal være åbne over for at lave vores eget parti også. Ja, helt klart, men jeg tror da selv, han kan se, at den er gal. Altså, ja, ja, helt sikkert. Han har jo selv øjne i hovedet. Han ser på dem hver dag derinde. Og hvis han ikke synes, det er cool med et diktatur, så laver vi bare vores eget parti, og så tager vi magten indenfra og viser, hvordan det skal gøres. Ja, helt sikkert. Er det ikke det? Jo. Så vi mærker ham lidt af undervejs, og så... Vi mærker ham på tænderne. Ja. Mærker ham på skægget. Goddag, Mogens Lykketoft. Goddag, goddag. Du skal vide, at vi kommer i dag med en stor respekt for dig, men samtidig med en stor foragt for demokratiet. Det værer sig politikerne, det værer sig den offentlige uvidenhed. Vi håber lidt, du er enig med os, så vi bare kan lægge demokratiet ned nu. Og så fortsætte interviewet. Ja, jeg er ikke enig med jer. Ja, vi skal lægge demokratiet ned. Jeg er enig med jer i, at der er en masse, vi kan gøre meget bedre i demokratiet, hvis det skal fungere sådan, som det var tænkt. Altså, idealet er jo en velinformeret borger, der ved, hvad de skal forholde sig til, og derfor vælger kloge ledere. Vi ser jo demokratiet som en demografisk rumpe. Vi bliver alle sammen ældre, indtil vi alle stemmer Dansk Folkeparti. Efter vores beregning, der er du faktisk kun 5 år tilbage i Socialdemokratiet. Jeg ved ikke, hvor mange år jeg har tilbage, men det er klart, at demografien betyder også noget. Forudsætninger for det hele demokrati er aldrig helt opfyldt. Folk ved ikke lige meget. Folk kan ikke gennemskue alting. Der er nogen, der prøver at mudre billedet for dem osv. Men det er den mindst ringe styreform. Så det er den mindst ringe. Er det en Churchill-citat? Det er et Churchill-citat, ja. Det synes jeg nok. Ja, men det skal jeg ikke nægte, men det er meget... Så du er faktisk imod demokratiet. Vi har bare ikke nogen bedre løsning. Jeg er ikke imod demokratiet, men jeg siger ikke, at det er en ideel styreform. Den bliver bedre, jo mere oplyste borgerne er, jo mere engageret de engagerer sig i statens styrelse, og jo flere politikere de så får valg, som tænker mere på næste generation end på næste valg. I dag befinder vi os i et uoplyst demokrati. Hvorfor skal vi lytte til folket? Det er jo meget fristende at mene, og det er der mange, der har ment. Kunne vi ikke finde en meget oplyst person og gøre ham til diktator eller hende til diktator? Præcis. Præcis. Ja, det var det, jeg havde tænkt. Ikke? Al erfaring viser, at oplyst enevælde holder meget kort tid. Men Mogens Lykketoft, 1 milliard muslimer kan da ikke tage fejl. Diktatur. Det er løsningen. Prøv lige at smage på det. Det er faktisk meget interessant, det du siger der, fordi det er jo en stor misforståelse. De fleste muslimer i den her verden lever faktisk i, bevares mere eller mindre, velfungerende demokratier. At gøre det til en sag om muslimer eller ikke muslimer, det er simpelthen forkert. Ja, det er måske lidt. Det var fejlsat. Ja. Det her hjørne af verden, i den her tidsalder, hvor jeg har levet, det er sådan set det sted, hvor flest af de mennesker, der er til stede i landet, har haft de mest rimelige vilkår, hvor der har været mindst social spænding, mindst ulighed, mindst armod. Du mener, at der har været en fremgang? Hvis du sammenligner Danmark i de sidste 50 år med al vores tidligere historie og hele resten af verden, så er vi nogle af dem, der er kommet bedst ud for de fleste mennesker. Okay, så vi får da ikke overbevist om, at diktatur er den rigtige sted? Nej, det var et godt forsøg, men det mislykkedes. Vores plan B, det er så selv at stille op til det næste kommunalvalg i november. Ja, god idé. Vi har kigget på andre diktatorer. Stalin, Hitler, Frank Jensen. De startede alle sammen med folkets opbakning, og det er det, vi også gør nu. Men har du nogle gode tips til os? Jeg skal lige rette en lille ting hos dig, som jeg synes var en meget, meget dårlig del af dit indslag. Ja. Og det var at sammenligne en folkevalgt fredelig mand i København med de 2 største forbrydere i verdenshistorien. Det synes jeg ikke, du kan være bekendt. Ej, det var måske lige en fortalelse. Det vil jeg gerne sige undskyld for. Ja, tak. Ja, det var en fejl. Ja. Der kan jeg se, at der stod heller ikke Frank. Ja. Selvfølgelig skal man have et partiprogram. Det kan man sige. Men et partiprogram kan også forvirre. Hvis et parti vil for meget, det kan folk ikke forholde sig til. Nej. Jo mindre man vil, jo større succes får man. Bare se på Liberale Alliance. Jo.
Og jo mere klemt folk føler sig, og jo mere utilfreds de bliver med, at de hidtidige politikere ikke har løst problemerne, så styrker det jo dem med de meget enkle budskaber, og så bliver det til en trussel mod, at demokratiet fungerer. Og det er jo det, vi gerne vil. Ja, vi vil gerne være trussel mod demokratiet. Vi har et budskab, og det er, at vi er dem, der tør at tage upopulære beslutninger. Jamen det er jo ikke udemokratisk at være det. Jeg synes, at den nuværende regering nærmer sig en rekord i den disciplin, selvom det sker på demokratisk vis. Okay, men en upopulær beslutning betyder det ikke, at man går imod befolkningen? Nej, det betyder, at jeg har også været med til at tage en serie af upopulære beslutninger som finansminister. Jeg var finansminister i 8 år næsten, og det er det længste, noget menneske har været de sidste 100 år her i landet i den stilling og stadigvæk er i live. Hvorfor beskriver du dig selv som en mand, der stadigvæk er i live? Fordi i ældre tid, der døde folk faktisk af at være finansminister. Fordi det var for hårdt? Ja. Wow. Vi tror også på, at vores parti kan blive store via slogans. Det viser sig at være effektivt, har vi set på historien. Ja. Man kan tage Holger Kronen sin nej til unionen, den kan folk stadigvæk huske. Stavning eller kaos, den kan du så huske. Ej, det kan jeg så alligevel ikke. Det var 1935, men jeg har læst om den. Ja. Okay. Ja. Og der tænker vi? Ja, vi har et. Det er, hvem kan absurdistan? Det har jeg heller ikke set før, eller hørt før. Nej, prøv det. Jeg ved ikke, hvordan det er, om det virker. Hvad er Socialdemokratiets slogan? Det har været lidt forskelligt, men i virkeligheden var det bedste slogan, Socialdemokratiet nogensinde har haft, det der sammenfatter allerbedst Socialdemokratiets historiske indsats, det var det, som Stavning havde i 1935, der hed Danmark for folket. Altså hele folket. Dem alle sammen. Danmark mod folket. Den tager vi. Den kan I prøve, ja. Så se, hvor langt I kommer. Absurdistan. Danmark mod folket. Ja. Tusind tak, Mogens Lykketoft. Velkommen. Tak for besøget. Tak for din tid. Ja. Hej, hej. I demokrati har folket de politikere, de har fortjent. Men I har sgu fortjent bedre. I fortjener Absurdistan. Vi ses til kommunalvalget. Tusind tak for i aften.